Han hedder Jørgen Hansen, og han er til daglig slet ikke i musikbranchen. Han er nemlig lærer i Hjerting ved Esbjerg. Solisten kommer direkte fra London, hvor han studerer dans og skuespil og drama på Guildhall School of Music. Vi danser rock og roll her med Stig Rossen. Skal jeg rytme